Jeg hedder Bjørk Dahl. Jeg sidder faktisk her, fordi Daniel har spurgt mig. Og det skulle jeg faktisk ikke overveje særlig længe. Det sagde jeg, ja, det vil jeg gerne. Fordi jeg synes godt om Daniel som menneske. Nu kender jeg ham jo egentlig mest sådan, altså menneskeligt. Men det, jeg også kender til ham som rent politisk, det er, at han er engageret, han er troværdig, han brænder for nogle ting. Og lige nu brænder han jo for at blive valgt ind i Folketinget, og det vil jeg jo gerne hjælpe ham med. Han har et godt hjerte, faktisk. Altså, for første gang, jeg mødte ham i 2000 måske, tror jeg det var, der var han bare enormt positiv og hjælpsom og ærlig. Han er jo virkelig, virkelig ærlig, og det er noget, der appellerer rigtig godt til mig, fordi det er jeg også selv. Så vi havde nogle gode snakke om alt muligt. Og han er egentlig sådan en, uden at jeg sådan kender ham mega godt, for det kan jeg ikke sige, at gøre. Men så er han bare sådan en, jeg føler mig ret tryg ved. Egentlig så føler jeg, at jeg kunne fortælle ham alt muligt, og som ikke har noget som helst med ham at gøre, men at altså, han både giver gode råd, og han har et godt hjerte, først og fremmest. Jamen, dengang var han faktisk en dreng med ambitioner. Altså, han ville noget, og blev, altså, jo hurtigt blev jeg bevidst om, at han var politisk interesseret. Altså, lige pludselig så var han bare blevet en ung mand, og viceborgmester, og så ham i fjernsynet, og jeg synes faktisk altid, det var ret spændende, når der var valg og sådan noget, og så var han inde i TV Nord og debatterede. Så det har egentlig været lidt sjovt, fordi da jeg mødte ham, der stod han også i noget i sit liv, hvor at der skulle træffes en beslutning om nogle ting, og så til at være sådan en, som virkelig træffer beslutninger og har nogle meget, meget skarpe holdninger og står frem og taler mange menneskers sag. Jeg tænkte jo egentlig, at han altid har boet i Aalborg, at han er nordjyde, og han vil Nordjylland og kæmper for Nordjylland. Altså, så det overraskede mig egentlig, at han bare flyttede hertil, da han var 20. Han har jo altid været enormt god til at tale sin sag og velformuleret, og jeg kan ikke lige at sige selv i varen. Han er tro mod sin sag. Altså, han har egentlig det, som en politiker skal have, altså, hvor at han egentlig følger sine sager til dørs. Det, han lover, det kæmper han alt, hvad han kan for at kunne holde. Og det er egentlig, der troværdigheden også kommer ind. Man skal tro på det. Jeg synes også, han er ægte, fordi når man egentlig kigger på Daniel, jeg har nogle gange, altså så har jeg stået i en by, så jeg kunne se, at han kommer gående rundt, og han løber mellem busser, og så ligner han jo ikke den typiske politiker, man ser på Christiansborg, der render rundt med slips og jakkesætte, og altså er sådan lidt dem glatte. Der er Daniel bare en af os. Han er bare ligesom mig, og man kan snakke med ham. Han virker ikke sådan højt hævet over os andre. Man kan også sagtens have en snak med ham, hvor man ikke overhovedet fornemmer, at han er politiker. Det er måske i realiteten, fordi at det er en livsstil for ham. Fordi jeg tror egentlig, at politisk er han også bare Daniel. Altså, ja.